Nordsjællands Hospitals nyeste blodprøvelaboratorium er verdens mest avancerede. Vi vil for det første bringe os helt i front med de muligheder, der er i dag. Og sådan som vi har kombineret vores system med IT, transportsystem, robotter og analyseudstyr, det er det mest innovative, der kan findes på et hospitalslaboratorium i dag. Blodprøveanalysen er blevet computerstyret og fuldautomatiseret, og det betyder, at tiden fra en blodprøve tages til resultatet foreligger, er blevet mærkbart forkortet. Anlægget kombinerer det nyeste udstyr og IT-teknologi på en ny og innovativ måde, og resultatet er blevet et fremtidssikret blodprøvelaboratorium. Vi forbereder jo fremtiden på den her måde ved, at vi skal have et nyt Nordsjællands Hospital, og der vil vi jo gerne tage et skridt endnu længere. Og derfor har vi også prøvet at presse os selv i den her automatisering til at sige, at vi prøver at gøre noget af det, som vi tror er helt utænkeligt. Og det er nogle gange rigtig svært at tænke det, der er utænkeligt. Men det har vi presset os selv til, og det faktisk lykkedes os at tage nogle af de utænkelige idéer og så realisere dem. Der er to meget banebrydende ting i det her system. Den ene er, at ankomstregistreringen sker automatisk. Det vil sige, at der kan ligge mange rekvisitioner, som lægerne har rekvireret. Men når prøverne ankommer herned til på automatiseringen, så bliver de ankomstregistreret. Så får systemet at vide, at nu er prøven kommet på laboratoriet, nu skal jeg analysere den. Det er revolutionerende i vores verden. Og den anden ting er, at vi har fået rørpostsystemet, som kører direkte ned i en bulkloader, som direkte fører prøven op på automatiseringsbåndet. Patientens blodprøve, lige efter den er taget, bliver sendt direkte på laboratoriet, uden at bioanalytikeren skal gå ned med den. Den bliver sendt i rørposten med det samme, så blodprøven lander på laboratoriet inden for kort tid efter, den er taget. Rørpostanlægget, der forbinder akutafdelingen med blodprøvelaboratoriet, betyder, at livsvigtige blodprøver sendes direkte til laboratoriet på få sekunder. Gennem hele analyseprocessen er alle oplysninger digitaliseret, og IT spiller en afgørende rolle allerede fra det øjeblik, bioanalytikeren tager blodprøverne. Det smarte er, at når prøven er taget ude på afdelingerne, så bliver det taget med en PDA. Så i systemet kan man se, hvem der har taget den, og præcis hvornår den er taget, og præcis på hvem den er taget, og det bliver så sammenholdt med den rekvisition, lægen har lavet. Umiddelbart efter ankomstregistreringen sorterer robotterne blodprøveglassene og sætter nogle af dem i centrifugen. Er der hasteprøver, er systemet indrettet således, at de presserende prøver kommer først i centrifuge og videre til analyseapparaterne. Det unikke automatiserede anlæg er udtænkt og designet af personalet på Nordsjællands Hospital. Det er meget vigtigt ved en proces som denne, at fordi den er så kompleks som den er, med en enorm detaljerigdom af udfordringer, at man har alle faggrupper med ind over, som på nogen måde kommer i berøring med systemet. Det unikke ved det her, det er, at vi har arbejdet rigtig meget med lean-tankegangen. Og i stedet for, at man nogle steder, når man automatiserer, så automatiserer man manuelle arbejdsgange, så har vi her kun forholdt os til, hvordan vi fik den hurtigste vej for prøven. Og det har gjort, at vi har sammensat systemet på den her måde. Den automatiserede arbejdsgang betyder, at bioanalytikerne fremover kan fokusere mere på det væsentlige arbejde, analysearbejdet, til gavn for patienterne. Vores løsning betyder, at en del af de trivielle arbejdsopgaver, blandt andet transport, som bioanalytikerne bruger deres tid på, at dem kan vi nu lade robotterne tage sig af, og bioanalytikerne kan bruge deres faglighed på en ny og mere patientnær måde i det, at vores tiltag betyder, at bioanalytikerne vil rykke tættere på patienten, i det vi har etableret en funktion, som vi kalder den diagnostiske samarbejdspartner. Som faggruppe så er der lavet nogle helt nye opgaver til bioanalytikerne i Hillerød. Vi kan komme ud og være med på afdelingerne, hjælpe sygeplejerskerne på afdelingerne med at rekvirere de rigtige prøver og se, om det er nødvendigt at stikke patienterne igen, eller vi kan tage det på nogle prøver, der er taget i forvejen, hvis der kommer nye ønsker om nye analyser.
Når man skal effektivisere i sundhedsvæsenet, så synes jeg, det er rigtig vigtigt at tænke over, at i 80% af de diagnoser, der stilles på et hospital, der indgår blodprøver og svarene på blodprøverne. Så derfor er det jo rigtig vigtigt, at vi har et system, hvor vi kan køre så mange analyser som muligt in-house, at vi ikke skal sende dem til alle mulige andre steder, for det vil jo forlænge svartiden og dermed også tiden til, at der bliver stillet en diagnose. Det automatiserede laboratorium på Nordsjællands Hospital kan behandle op mod 3.600 blodprøver i timen, og tiden fra blodprøvetagning til færdigt resultat er kommet ned på en time. Det er lidt grænseoverskridende, at man bare sætter tingene på et stort bånd, og så kører det bare derudad. Men det er også spændende, det er jo spændende, at udviklingen er sådan, at du kan gøre nogle ting hurtigere. Altså det er jo det, at du kan producere et svar hurtigere, så du hurtigt kan få en patient igennem systemet. Det er jo det, der er formålet med hele vores automatisering, også at vi kan få patienterne hurtigere igennem systemet med blodprøverne. Thank you.